okay, hej. Jeg gik sådan og var sådan, hvad er det, jeg har glemt, hvad er det, jeg har glemt, hvad er det, jeg har glemt. Og så havde jeg bare glemt, at jeg rigtig, rigtig gerne vil vlogge i dag, fordi at i dag, der skal, okay, gulvet knirker. Hej. I dag, der skal vi til København, og vi skal ud og spise med Jada. Vi skal til noget magasin-event i forhold til Aarhus Beauty Fashion, Guldtuben, Reveal, sådan noget. Og det tænker jeg, det vil jeg bare vlogge over, for det kan være rigtig hyggeligt. Så lige nu sidder jeg i gang med at lægge noget makeup, så det bliver lige, ja, I kan sige hej til min flotte, flotte bumseven. Ellers vil jeg bare sige hej og velkommen til den her vlog. Og ja, så skal I bare følge med. Jeg blev helt forvirret. Jeg var sådan, jeg har glemt eller andet, jeg har glemt eller andet, jeg har glemt at vlogge, så nu starter vloggen. Så fik jeg lagt makeup, og kender I det, var I bare sådan en dag, hvor alt bare driller, lyset drillede hele tiden, så blev jeg nødt til at åbne gardinet og lukke gardinet hele tiden, men det lykkedes. Nu tænker jeg, at jeg skal have noget morgenmad. Jeg aner faktisk overhovedet ikke, hvad klokken er, om jeg skal skynde mig eller noget som helst, så det er ret dumt. Jeg mangler stadig hår og smykker og alting. Jeg tror, vi skal til afsted nu. Jeg har fået makeup på, smykker på, det hele. Jeg er klar, og vi cykler derned og tager noget tog derover, as always. Og det bliver meget hyggeligt, vi skal mødes med Jada. Det ved jeg ikke, om jeg sagde, at vi skal ud og spise. Det hygge. Jeg overvejer lige at tage Sephora og købe en foundation, fordi man kan vist få Huda eller Huda. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Deres foundation er mega hyped og skulle være mega god, og den skulle de vist have fået i København nu, så jeg tænker, at jeg lige skal forbi, selvom det er altid svært med farver, men jeg er sådan lidt, jeg vil bare prøve. Hvad med dig, Nuuk? Er du ved at være klar? Ja. Det driller lidt håret. Eller hvad? Det er fint. Du ser godt ud. Vi er på banegården nu, men jeg har et eller andet problem med mit kamera. Det gider jeg ikke trykke optag, når jeg trykker optag, så jeg skal lige... Det er lidt svært. Det er lidt nøje, når man skal vlogge i dag, men vi er on the banegård og skal finde vores tog. Ja. Let's go! Let's go. Blot modlys. Ja. Vi er kommet til København efter den længste togtur i hele verden, føles det næsten. Ja, det gør igen, så vil jeg hellere give flere penge. Ja, det var virkelig nederen. Det var ikke fedt, og jeg havde købt en billet, så jeg godt kunne sidde et andet sted, men jeg sad bare sammen med Nuklas. Så nu skal vi gå, og solen skinner heldigvis lige nu. Jeg kan se på regnudsigten, vejrudsigten, at det kommer til at regne, så det er ret nederen. Så lige nu nyder vi bare solen skinner og går hen til strøget og skal finde Jada, vores veninde. Hun kommer. Så det bliver hygge. Og nu gider den ikke stoppe. Lige nu har vi været i Sephora. Jeg har fået købt den der foundation, jeg ville. Men jeg synes altid, det er så mega, mega svært at finde ud af, at man har fået den rigtige farve. Og nu var jeg lige ind og søge på nettet, om den, jeg har valgt. Og den er sådan neutral-agtig. Det plejer jeg ikke, så det er lidt dumt. Men vi har ikke mere tid nu. Nu skal vi nemlig finde Jada op og spise, før vi skal videre til magasin. Elevator life. Uhuh. Vi skal til Illum Rooftop og have noget pizza. Okay, jeg tror, vi er her nu. Hvilken vej åbner den? Nej. Jada når ikke at komme alligevel. Der var lige nogle, ja, der var lige nogle problemer, så hun ikke kunne nå at komme. Så nu er det bare mig og Nuklas, men det er også hyggeligt nok. Det er lidt trist, hun ikke nåede at komme. Det er lang tid siden, vi har set hinanden. Men vi har aftalt, at vi snart skal ses igen. Så det skal nok blive godt. Så lige nu vender vi bare på vores pizzaer. Og at tiden går egentlig, men vi skal lige nå at spise og sådan alt det der. Ja, den eneste, der piller dem her ud, når det er, de lægger dem i glas, og så hælder en sodavand op. Jeg har ikke. Jeg har bestilt en drik med det der is-specifikt jo. Min sodavand, den smager virkelig, virkelig dårligt. Og hvad er det for nummer? Min telefon ringer her. Nuklas går og drikker Faxe. Er du egentlig glad for, at du har vindhætte med i dag? Jo, faktisk rigtig meget. Jeg har vindhætte og mikrofon på kameraet i dag, så jeg håber, lyden er meget bedre. Lige nu går vi... Ui, hvor blev du af? Nå, vi blev bare lige skældet for hinanden. Hold da, men hvor fanden er du gået? Ja, det er det. Ja. Nå, men lige nu skal vi til hans magasin, men vi går bare lige lidt rundt på strøget og hygger os inden der. Nuklas drikker Faxe, for det har han altid med nu, når han har et års forbrug. Vi skal til hans magasin nu. God start lige her, var. Lyset er godt. Lyset er vildt her. Niklas har fundet 1000 Faxe Kondi, så nu er han bare lykkelig. Jeg er først lykkelig, når jeg får sådan et skilt der. Hvor vil du have det skilt henne? På væggen, kontoret, soveværelset. Over sofaen over det og sådan noget. Ja, okay. Eventuelt i sengen ved siden af. Jeg ved ikke, om jeg er så enig, men det er okay. Ja. Det lyser ret sygt, men vi er her i hvert fald nu. I dag. Hvor Isa? Du er der, Isa. Isa, hun troede faktisk, at hun skulle være med i et nyt YouTube-program, som hed Guldtuben Looks. Det er også for mænd. Isabelle, hun skal simpelthen lægge makeup på vores mand. Ja. Alle andre end hende ved, at programmet
Det eksisterer slet ikke. Isabel Ringstrup, du nominerede i kategorien Årets Beauty & Fashion til Som I måske allerede har gættet, så er jeg så heldig at være nomineret i Årets Beauty & Fashion. Og jeg blev overrasket for 100 år siden, føler jeg. Og jeg var så bange for, at min reaktion ikke var god nok i videoen. Og jeg var så glad og så stolt og vil bare sige tusind mange tak til alle jer derude, der har været med til at få det til at ske. Jeg har linket videoen, så I kan se, hvor jeg bliver overrasket. Det er så vildt, og jeg kan ikke fatte det overhovedet. Og vil bare takke jer en milliard gange. Du er også glad, ikke, Luke? Mega. Du er så sød. Så er vi kommet hjem, og det har været klamt regnvejr og alt muligt, så jeg sparede lige for togturen, hvor vi bare slappede af. Nu er vi hjemme, og vi har besluttet os for, at vi skal bestille noget sushi, for lige at fejre det hele helt ordentligt. Vi bestilte faktisk sushi den dag, jeg blev overrasket med at blive nomineret, men nu har vi jo ligesom også move on, vi kan fejre, så det er bare sådan sushi en gang til. Man kan aldrig gå ned på sushi, så nu skal jeg have bestilt det. Det er mega lækkert, vi skal hygge os lidt, vi skal fejre, vi skal være glade, og vi er glade. Jeg fatter det slet ikke. Jeg kan ikke takke jer nok. Vi vasker op og hører Lucas Graham. Er det godt? Jo. Hvad er det? Er vi done? You don't need to know. Ah, det er sushi! Ah! Så jammer man bare lige helt vildt, og så ringer det lige på. Ja, det sagde ja, det skulle meget gerne være fortalt. Let's see. Det ser lækkert ud. Yay! Og det er vi har bestilt, ikke også? Yeah. Det er jo 4 forårsruller. Forårsruller er rigtig godt. Og så nok vores yndlings. Tempura der er i, og så har vi helt sej, og så har vi en, der hedder crispy laks, var det det? Ja, så en med laks og 3 med tempura. Jeg tror, det der, det er. Det er helt sej. Yes. Perfect one. Love that one. Ej, vi skal spise nu. Se lige en gang, hvor godt det her ser ud. Jeg er så sulten. Ej, jeg elsker det. Skal vi have den pictures going? Er jeg ikke med, eller hvad? Jo. Hvad? Nu? Ja. Jeg har nok været lukket de øjne. Så er det den her. Så er det ud, som om du skal spise det der helt selv. Hej, muser. Jeg skal også lige have et til min study. Ja, du er sikkert. I had not seen it. Ej, hov. Lad os lige se nu glas lidt mere. Så kan I se her sådan rigtig toilet. Ej, jeg kan simpelthen ikke det her. Sådan her. Og så kan man... Jeg kan spise for evigt af dem der. Same. Hvilken sushi starter vi med? Hvad med dem, som vi aldrig nogensinde har prøvet før? Nej, ja, vi skal lige have en hale. Skal vi have en hale? Skal have en hale. Vi skal have en hale. Ej, ja, min hale ryger op, hvis jeg gør det der. Ja, det gør min også. Okay, vi skal have en hale. Sådan der. Og det er bare døb hele vejen ned i. Spiser I hele halen? Eller? Jeg kan ikke spise det hele, jeg synes det er mærkeligt. Man må ikke spise halen, må man. Så, jeg prøver laks nu. Ja, men fuck, den er god. Det ligner sådan noget chili. Nogle rundt om nogle chili sesam. Skal vi smage? Så vi smager den uden at døbe først? Nej, jeg har døbet. Favoritten vil for altid være den der. Jeg tror min favorit er den her. Helt sej? Ja. Mener du det? Ja, jeg mener det. Kom til at møde, hvad jeres yndlingssushi er. Det kan være, at vi skal prøve noget nyt en dag. Fordi vores er i hvert fald tempura. Altid tempura. Altid tempura. Hello to the vlog. Jeg vil tage noget makeup af mit ansigt nu, fordi klokken er blevet mange, og jeg er træt, og vi har bare siddet slappet af og hygget. Nu ligger jeg inde i sengen her. Jeg var lige ved at falde i søvn, og så tænkte jeg, jeg må hellere lige afslutte vloggen. Hej nu, Glas. Jeg tænkte, jeg må hellere lige få afsluttet vloggen, og jeg vil bare endnu en gang, endnu en milliard gange sige tusind tak til jer derude, for at I har synes, at jeg har været jeres nominering værd til Årets Beauty & Fashion. Jeg kan slet ikke forstå det op i hovedet, at det faktisk er rigtigt, og at I derude tror så meget på mig. Det betyder bare hele verden, også i forhold til Move On. Men ja, nu er det bare lige blevet revealed i dag i forhold til, at jeg er blevet pranket, eller ikke i dag, når jeg ser den her. Man kan stadig stemme og det hele, men ja, det har bare været en kæmpe sådan stor ting, og jeg vil bare takke jer så meget. Det betyder virkelig meget, så det er i hvert fald alt for den her vlog, og jeg håber, at I synes, det var hyggeligt at se, og jamen, så håber jeg selvfølgelig også ses i min næste video, ellers vil jeg bare sige tusind gange, at du så med. Hej hej, skal du også sige hej hej? Hej hej. Og godnat. Godnat.